Nu skal du lære at måle vinkler, og jeg vil måle vinklerne A og B i den her trekant, som hedder A, B og C. Jeg skal bruge en vinkelmåler. Den ser sådan her ud. Og jeg vil starte med at måle vinkel A. Vinkel A, det er altså den, der er lige her imellem det her ben og det her ben. Den vinkel, som de har. Så jeg tager min vinkelmåler. Den har et kryds. Det kryds, det ligger jeg lige i vinklen. Så skal jeg dreje den. Så den her linje, den flugter med den blå linje fra vinklen. Så jeg drejer den i. Sådan. Og så skal 0 på vinkelmåleren, det skal også ligge her på den blå linje. Det gør det nu. Så kører jeg op her på vinkelmåleren fra 0, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120 grader. Vinkel A er 120 grader. Det kan jeg også se, fordi den er jo over 90 grader. Så er det en stum vinkel. Går jeg over og måler vinkel B. Ligger krydset lige her i hjørnet. Den skal flugte her på linjen. Det gør den. Sådan. Går jeg ned her ved 0 igen. 0, 10 og 20 grader er den her vinkel så. Så kan man så spørge sig selv, hvad gør jeg så med den vinkel, der ligger heroppe? Skal jeg så gøre sådan her med vinkelmåleren? Ja, det kunne jeg godt. Men det nemmeste er faktisk at dreje papiret, så vinkelmåleren stadigvæk ligger ned mod mig selv. Jeg kan se, nu står og ser lidt omvendt. Men det gør ikke noget. Jeg sætter krydset lige der i hjørnet. Drejer vinkelmåleren. Og går ud her med 0. Så kører jeg op. 10, 20, 30, 40. Jeg tror, den er blevet skubbet lidt, vinkelmåleren. Sådan. 40 grader er den vinkel. Så har jeg målt alle tre vinkler.